At sidde på en brandvarm badebro og dyppe tæerne i det klare vand, er noget, som vi tager for givet. For at kunne nyde det i fremtiden, er vi alle nødt til at tage ansvar. Vi har et ansvar for at reducere transportbranchens udledninger og bidrage til FN's mål om at begrænse den globale opvarmning til 1,5 grader, så steder som dette kan skabe sommerminder i mange generationer i fremtiden. Det er et ansvar, vi tager på os i kampen for en bæredygtig fremtid. Men for at håndtere dette, handler det om mere end bare at udskifte brændstof og køretøj. Det kræver en fælles indsats, og det er ikke et one-man-show. Gennem nationalt og globalt samarbejde tester vi nye teknologier, der sikrer en hurtigere omstilling. Sammen med vores kunder finder vi løsninger, der reducerer kilometer og optimerer pladsen i vores lastbiler. Vi anvender flere vedvarende energikilder i vores varehuse, terminaler og kontorer. For at forstå vigtigheden af alle transportmåder. Uanset om vi kører 5, 500 km. Frem for alt handler det om at styrke vores værdier ved at arbejde for inkludering og lighed. Og støtte kvinder i en mandsdomineret branche. Det er selve kernen i det, vi kalder bæredygtighed. Mennesker, som gør det muligt.